Klubliv Danmark er en ny sponsormodel udviklet af DGI i samarbejde med Nets. Modellen er unik, dels fordi den bygger på dankortet, som betyder, at vi alle allerede har vores medlemskort, og dels fordi den kan sikre jeres klub nye sponsorkroner hver måned. Kort fortalt fungerer Klubliv Danmark ved, at jeres medlemmer og deres familie kvitterfrit kan tilmelde sig som Klubliv-medlemmer. Når de så handler og betaler med deres dankort i tilmeldte butikker, kaldet Klubliv-sponsorer, optjener de mikrosponsorater til klubben. Det er jo egentlig ret enkelt, og måske netop derfor rigtig smart. For mange klubber er arbejdet med sponsering noget af en udfordring. Ja, nogen har endda helt opgivet det. Og tabet af sponsorkroner er jo en klar ulempe for både klublivet, de sociale arrangementer og turneringen hos Venskabsklubben i Sverige, som helt må droppes. Det eneste I skal gøre, er at aktivere klubben på nettet. Vi har allerede de fleste informationer fra det centrale foreningsregister, men I skal lige tjekke dem og tilføje, hvis der mangler noget. For at klubben kan få nye sponsorkroner hver måned, skal jeres medlemmer tilmeldes Klubliv Danmark. For som logikken siger, jo flere medlemmer, der begunstiger klubben, jo flere mikrosponsorater vil I modtage. Det er også vigtigt at engagere de lokale butikker. Og med knap 15.000 spejder- og idrætsklubber fordelt over hele landet, bliver mulighederne mange, hvis hver klub i gennemsnit blot kan skaffe én enkelt sponsor. Og husk, at enhver lokal indsats er til gavn for alle, da et mikrosponsorat altid går tilbage til klubben, uanset hvor i landet det er optjent. Så med Klubliv Danmark bliver klublivet hurtigt sjovere, og måske der også bliver plads til igen at udfordre vennerne i det svenske. Til at hjælpe jer har vi produceret reklamematerialer, som frit og gratis kan benyttes, når jeres medlemmer af de lokale butikker skal aktiveres. Bestil materialet på klublivdanmark.dk og kom godt i gang med fremtidens sponsormodel. Selvom det var mere end hele 3 ting, så er det faktisk ret enkelt. Aktiver klubben. Bliv selv jeres første Klubliv-medlem. Bliv Klubliv-sponsor, hvis du har en butik eller kender en, der har. Og gør en indsats nu for at engagere medlemmerne og de lokale butikker. Klubliv Danmark. Nye sponsorkroner hver måned.